Yes, ved at uploade det sidste. Klokken 8 nu. Der mangler en masse flyvideoer på engelsk, men jeg gider ikke med, at jeg må stoppe nu. Fordi jeg bliver så helt manisk til sidst. Jeg har lavet videoer over mange, mange måneder sådan her. Jeg har set helt rigtig meget Star Trek i dag. Fordi jeg har kopieret det der video på mange timer set, måske 5-6-7 stykker. Så er jeg på episode 13, og så er der kun 15. Den første sæson er der kun 15. Så jeg mangler 3. Det kan jeg se i aften her. Jeg har ikke tænkt mig at lave noget som helst. Så jeg synes den er spændende, den der Voyager, men nu har jeg så set 400. Jeg har set 400 episoder før det her. Så nu vil jeg hoppe i seng. Jeg kan lave en video senere, hvor jeg med det her Netflix